Ja, Susan, så er det blevet fredag. Endelig er det blevet fredag, og jeg har glædet mig så meget, fordi jeg skulle se dig igen og I have lige endnu måde. en café-samtale med dig. Ja, i lige måde, Susan. Dejligt. Ja. Dejligt, dejligt. Vi har jo Mm. kæmpet lidt med energien på det sidste, og Ja, det har jeg hørt mange andre har gjort også. Så ja, altså, jeg var sammen med nogen forleden dag, hvor det var det, vi talte om, og der fik jeg lov at høre de forskellige måder, at flere af os har kæmpet med det på, og noget af det, der var gennemgående, det var den her ubegribelige træthed, den her nærmest fatigue, hvor man kan ikke sige, at det er mangel på søvn, men det er jo bare sådan en gennemgribende træthed. mm, Og er det også sådan, du har mærket det, eller hvordan ja, har det været det kan jeg skrive under på. Ja, dig? og det er den der øvelse i at overgive sig ligesom til kroppens behov, Ja, øh, selvom det er frustrerende. Jeg har meget svært ved det. Jeg er meget svært ved, når jeg er i det. ja. Altså, da det gik op for mig, at det formentlig var noget uden for mig selv, Mm. at det var nogle mere kosmiske kræfter, der var på spil, så kunne jeg godt være i det. Men Mm. indtil da, der blev jeg også meget utålmodig og tænkte, hvad Mm. foregår der her? Mm. Hvorfor er jeg så træt? Hvorfor er jeg så ugidelig? Hvor er min energi? Mm. Men da det så gik op for mig, at alle føler det på en eller anden måde, bevidst Ja, eller ubevidst, ja. så lad mig overgive mig til det så. Ja, Ja, og at man er underlagt så meget, som ja, er det her net, vi også er koblet op på hinanden jo, og der sker rigtig meget i verden. så meget. Og ja, Også pludselig bliver man astrologisk. bare udtømt. Hvad? Ja, også astrologisk sker Ja, der jo også rigtig meget. ja, Så en ting er alt det, der foregår på det menneskelige plan, men ja. der er jo også det astrologiske lag Mhm. med, med nogle store skift lige nu, som også påvirker os. Og du sendte mig en god podcast, så jeg også kunne få den der lettelse i, for det er Ja, så sjovt, hvordan det giver mening, når man så hører, nå ja, men det var lige præcis den dag, ja. et eller andet, nå ja, det var også der, altså Ja, så til når dem, man der ligesom er koblet op på det der, så er man påvirket af måne og stjerner og det hele. er vi bare. Mm. Og til dem af jer, der sidder og lytter med, den podcast, vi snakker om, det er en podcast-serie, der hedder Ramt af Stjernerne, hvor Lukas og Christina Trolle, de er værter i. Og de begge to, eller Lukas er i hvert fald astrolog. Og de vender sådan tingene en gang op til hver fuldmåne, og op til hver nymåne, der fortæller de lidt om, hvordan sol og måne og planeter og stjerner står i forhold til hinanden. Mm. Og det sidste afsnit, øh, jeg sendte til dig. Så hvis der er Ja, andre, der har lyst til at lytte med, så får man i hvert fald lige en astrologisk vejrudsigt. ja, og jeg har altid haft et meget særligt forhold til månen. Ja, Ja, siden jeg var helt lille, har jeg stået og kigget op på månen. Altid. Den er min, føler jeg på en eller anden måde. øh, den taler til mig. Og så er jeg krebs i stjernetegn. Det er et vandtegn. Og vandtegn er jo tit i sine følelser, og månen påvirker også følelserne tit. Og sidst var det jo også noget med relationer, ikke? Altså den seneste fuldmåne, som jeg husker det, ja, var der meget på ja. relationer. Så det er, Så tænker du, at fordi det er dine tegn, og det du er meget draget og påvirket af, at, at, at det gjorde et særligt indtryk for dig den her gang? jeg ved det ikke, for jeg er ikke nok inde i det med astrologien, så jeg plukker nok bare lidt forskellige steder, men de ting, jeg lige nævnte her, synes jeg passer ind på mig. Og jeg er også en klassisk krebs. Okay. Og det er noget med familie, Ja, ikke også? ja, Fordi jeg er også nybegynder inden for det ja. astrologi. Nå, Altså, godt husket.
godt husket, ja. Ja, men det er fordi, jeg har selv månen i Krebs. Mm. Ja. Ja. Jamen altså, jeg kan ikke engang huske, hvad er det, man ligesom ser i ugebladene? Er det så er det månen? Nej, det er solen. Ja, det er solen. Ja, lige Så præcis. så det er et tegn, eller ja, der hvor solen stod, det er Stod, da tegn, jeg blev solen født. stod i, da du blev født. Ja, Det er dit stjernetegn. ja, Og det er det, der ligesom definerer ja, store dele af os. ja. Og hvad er du der? Ja, jamen altså, jeg er født i Krebs. Altså, jeg er fra Født i juli. Krebs. Du er født i Ja. Krebs. Så jeg kan ikke huske, hvad jeg har i munden. Altså, jeg er så nysgerrig på det, men jeg har ikke studeret det videre så meget. Jeg har også fået noget lagt, men jeg kan ikke huske det. Der er jo nogen, der kan huske, og de ved præcis, hvor de Ja, har noget. Men det er sjovt, jo mere man studerer det, jo mere får man jo også indblik i, altså for det er så mange facetter i det, og mange områder af en selv, der bliver påvirket på det er det. forskellige måder. Ja, det er det faktisk. Hvilket stjernetegn er du? Jamen, jeg er vægt. Du er væk. Det giver dig så god mening. Når du gør det. Ja, så du er den diplomatiske. Ja, jeg er Mm. den diplomatiske, men jeg er jo så også den, der helst vil have to ens lysestager stående ved siden af hinanden. Nå ja. Det er meget balance i tingene. Ja. Jeg kan godt lide to ens af alting, og så skal det også stå sådan meget sirligt. Så jeg træner mig selv i, at der må gerne stå en lysestage. Når du udfordrer dit Ja, eget ja, ja, stjernetegn. det gør jeg. Ja, det gør jeg, fordi at, det synes jeg, jeg synes, det er helt rigidt nogle gange, Ja. hvordan jeg skal have balance i tingene. Så Ja. nogle gange kan det jo også kappe over. Det kan alt jo, så jeg prøver at Ja. søge balancen i det også, ligesom i så mange andre ting. Det Jamen, går det er på nok. samme måde, som jeg skal sige ja til ting, i stedet for at bare blive hjemme, for det er, jeg kunne blive hjemme altid. Så det er der, jeg skal udfordre mig. Ja. Nå ja, også på din krebs, som Ja, jo redde fordi det er bygger. hjemmet og familien, og jeg kunne blive her forever, føles det som. Ja. Men jeg får jo også energi af møder og selskaber, men det er bare sådan, der skal jeg mere sådan være bevidst om. Men det er jo Altså, faktisk noget af det, man kan netop bruge astrologien til, altså den viden om, hvad der ligger til ens arketype, ja. at man kan udfordre den, Mm, så den ikke bliver for ensidig. ja, Man kan skabe noget bevidst balance med det, i stedet for bare at lade den tage over ja, fuldstændig. ja. Jeg tror, er det ikke noget med, at mange sådan jurister og sådan, de typer af vægte? Er det noget med det? Det ved jeg sørme ikke. Nej, Det nej. ved jeg ikke, altså, men det er jo i hvert fald meget på den ene side og på den anden side. Mm. På den anden side, man er jo meget sådan søgende mod midten. Mm. Ja, så det giver jo også meget god mening, når vi nu snakker om det, at, at mit mantra også er balance. Ja. Altså, i det hele taget, så er jeg meget balancesøgende. Også i Mm. de her ting her, efter at jeg er blevet meget mere spirituelt Mm. interesseret, fra at gå fra at være ikke spirituelt interesseret til at være det, så kan jeg også mærke, at det kan lynhurtigt blive for meget for mig. Og Mm. så må jeg ligesom ind på midten og søge noget balance. Nå ja, og du har jo også det der, altså at du har taget andre uddannelser, og også lidt inden for psykologien, så man også balancerer det Ja, mentale op med det spirituelle. Ja. ja, altså det er meget, balancen er meget vigtig for mig, men det er først lige nu, hvor vi har den her samtale, at det går op for mig, at, at det er jo også det, der ligger i mit stjernetegn. Ja, Ja, at være balanceskabende. Ja, ja. så det var Det er en... sådan, man lærer om sig selv, når man er på café og Ja, snakker og fortæller. Ja, ja, men det kan være, vi kan jo prøve i takt med, at vi bliver klogere på astrologi, så kan vi jo prøve at tage noget af det op, af det vi lærer her og snakke om. ja, lad os det. Ja, jeg har faktisk lige meldt mig ind i sådan en medlemsklub, der er Mm. i det her Ramt af Stjernerne, fordi jeg vil gerne lære noget mere om det. Så jeg har meldt mig ind nu, så det er ikke en uddannelse, det er bare et sted, hvor vi mødes en gang om måneden, lige efter fuldmåne. Og så underviser de lidt mere i dybden i astrologi. Altså bare for, at man kan få mere viden.
Det glæder jeg mig til at høre mere om. Det skal du få lov til. Det, som jeg i hvert fald ligesom har opdaget, så længe som jeg også har fulgt lidt de her, det er jo, at de taler meget om det kollektive, og at det jo utroligt tit passer. Så det er jo ikke kun det der med, jeg er krebs, og derfor er jeg sådan. Altså astrologi er jo kolo enormt. Det er meget, meget avanceret. Ja. Men, og det er jo måske derfor, at det er noget af at det seneste, altså det er det, jeg har ventet længst med, Mm. og begynde at interessere mig for, af alle de her utrolig mange indgange til spiritualitet. Ja. Og det er nok fordi, at den eneste relation, jeg har haft til det, det er, hvad der har stået i ugebladene. Og jeg har Mm. altid tænkt, hold da op, altså, hvor plat kan det lige være, at alle, der er født i vægtens tegn, de lige præcis skulle passe på dem i dag. Ja. Men der er jo selvfølgelig, det er jo noget ekstremt overordnet, det der bare står der. Ja. Og der er selvfølgelig en lille bitte grad af sandhed i det, men det er jo at gøre hele astrologien til skamme og reducere det til 16 linjer, der skulle gælde os alle sammen, der nu er født. Fuldstændig, ja. Men det er jo også det her med, at det er på vej ud, og flere interesserer sig for det, og det, ligesom, det bliver også rullet ud nu. Før, når man talte om det, så rullede folk med øjnene, de fleste i hvert fald. Jeg synes, det er flere, der synes, der siger ligesom, jamen det er de er lidt nysgerrige alligevel, og Ja, det er i hvert fald også vakt min nysgerrighed nu. ja. Nu skal jeg vide noget mere om det. Hvor spændende. Ja, det er det. Men du sagde noget med relationer. Ja, fordi vi har jo faktisk fået et spørgsmål. Vi efterlyste jo spørgsmål inde på Sjælecaféens Instagram, hvis der var nogen, der havde noget. Og det har vi fået. Vi har fået et spørgsmål, og det er så dejligt. Det må man gerne blive ved med. Må man Og sende altså, spørgsmål, for så bliver vi inspireret til at... ja. Ja. Ja, det er jo ikke sikkert, at det er jo ikke en brevkasse, det her, men, Nej. men det er jo noget, altså man kan jo sende ind til os, om der er nogle emner, man har lyst til, at vi skulle snakke om, eller så vi tager det Ja. ud af det, der kommer ind, som vi nu føler, at vi kan bidrage med. Ja, netop. Altså det bliver sådan nogle små emner, man kan tage afsæt i hvert fald. Ja, det gør det. Ja. Jeg finder det her. For at undgå at blive skuffet, hvordan balancerer man forventninger i mødet med andre mennesker? Mm. Ja, skal jeg prøve at lægge ud, eller? Ja, endelig. Altså for det første, så det her jo, tænker jeg, relevant for alle mennesker. Mm. Der er jo nok ikke nogen, der ikke har forventninger. Og der er heller ikke nogen, der ikke har relationer til andre mennesker. Så det er jo super relevant. Men det er også kæmpe stort, synes jeg. Fordi at til forskel fra de andre gange, hvor vi har haft sådan en café-samtale her, så har vi jo været fuldstændig uforberedt, inden vi gik i gang. Men fordi vi har fået det her spørgsmål, så har vi jo været bevidste om, at vi skulle snakke om det. Mm. Så jeg har da lige, tanken har da strejfet mig nogle gange efter, at vi fik det. Hvad min egen oplevelse er i forhold til det her med forventninger. Og det har jeg faktisk arbejdet rigtig meget med selv, fordi at forventninger, det er jo på en eller anden måde lige med, at man vil prøve på at opnå noget specifikt. En forventning, det er jo, der tegner man jo et eller andet form for billede af, hvad ønsker jeg af output her? Ønsker jeg et bestemt resultat i en fodboldkamp, når jeg går ind og ser det? Altså ønsker jeg, at det er den og den, der skal vinde? Ønsker jeg, altså hvad er det, jeg ønsker mig? Det ligger der jo i forventninger. Der ligger et ønske, og der ligger en form for en agenda. Og den kan være bevidst, og den kan være ubevidst. Og lige præcis det der, har jeg faktisk arbejdet rigtig meget med i forhold til et kursus i mirakler, som jo er det,
et af mine fundamenter, når jeg øhm, et af mine ledetråde i livet, det er et kursus i mirakler. Og det er ikke fordi, at jeg vil begynde at komme mere ind på, hvad et kursus i mirakler er, men, men det er Det må bare du gerne. og Det er jeg, jeg også nysgerrig på. Ja. jamen et kursus i mirakler, det er det er faktisk et stort værk på nok 1000 sider, som er blevet kanaliseret ned af en kvinde tilbage i 70'erne, en kvinde, der hedder Ellen Schupman, som ingen forudsætninger overhovedet havde for at skrive den her bog. Men hun følte sig pludselig kaldet til at sætte sig ned og begynde at skrive det ned, der faldt hende ind. Og det er jo det, vi kalder kanalisering eller automatskrift, eller hvad man nu vil sætte på det. Intuitiv skrivning, eller hvad vi nu vil sætte på det. Og det ender altså med, at hun får skrevet det her værk, og da hun er færdig med det, så sidder hun bare selv der og tænker, wow, altså jeg har ingen forudsætninger for at have skrevet det her. Men ikke desto mindre, så føles det jo fuldstændig sandt for hende selv, det der stod der. Og, og det er et værk i 3 akter, kan man sige. Der er 365 kapitler. Det er mange. Ja, der er en for hver dag. Nå, ja, selvfølgelig. Ja, så og man læser den selvfølgelig fra begyndelsen af, så det er ikke et opslagsværk, man læser den fra begyndelsen af, og den første tredjedel handler om, at vi skal aflære det, vi har lært om, hvordan vi har set på verden indtil. Ja. Fordi at et kursus i mirakler hævder, at det meste af det, vi oplever, og det vi er, det er en illusion. Fordi det er noget, vi har skabt på baggrund af det filter, vi ser verden igennem. Så det handler rigtig meget om at starte med at aflære, hvad vi har lært, for så at gå videre til at lære noget nyt. Hvad er det så i stedet for? Til at ende med at kunne integrere det og arbejde lidt mere sådan med det og integrere det i sin hverdag. Så et kursus i mirakler har været en meget stor inspirator for mig i forhold til det med forventninger. Fordi at forventninger, det er noget, vi selv skaber. Det er ikke noget, der findes i udgangspunktet, er det jo ikke noget, der findes. Det er noget, vi selv skaber. Så det vil sige, at vi kan selv påvirke de her forventninger i alle mulige retninger. Så hvis jeg har brug for at blive bekræftet som menneske på en eller anden måde, af noget uden for mig selv, så vil jeg jo have en forventning til et andet menneske, eller en ting, eller noget uden for mig, som skal prøve at fylde det her op ind i mig. Hvis jeg tror, at det er noget, jeg skal have udefra. Så har jeg jo en forventning med i et møde med et andet menneske, for eksempel med dig her i dag. Og i det, jeg har det, så pådutter jeg jo dig et eller andet, som du egentlig ikke ved. Så du aner et eller andet sted henne ikke, hvad du skal leve op til, hvis jeg kommer med en forventning til dig. Så når jeg kommer med en forventning, så er det fordi, jeg vil styre noget, sådan at jeg på en eller anden måde kan tilgodese noget inde i mig. Det er sådan, som jeg ser det. Og det er, derfor vil jeg altid sige, jo mindre vi kan have forventninger til hinanden, og til noget som helst, jo større er muligheden for, at vi rent faktisk får det, vi gerne vil have, eller det, vi har brug for. Fordi det, vi har brug for, er ikke altid det, vi tænker os til. Det er jo rigtig tit noget, vi faktisk er ubevidste om. Og det har vi jo meget større mulighed for at modtage, hvis vi ikke vil styre det. Giver det mening? Ja. Og så tænker jeg der, for at køre videre på den tråd. Det er interessant, du tager fat i ordet forventning.
For det er ligesom det mest ladet måske der, men den er jo også koblet op på det her, som det startede med, for at ikke blive skuffet. Og skuffelse og forventning, de er jo lidt fætre og kusiner, kan man sige. Øhm, men jeg tænker, du siger jo det her med, når man søger det ude i relationer uden for sig selv, løsningen på det er måske at prøve at tilgodese det i sig selv, at alt starter inde i en selv. Og jeg siger ikke, at det er let. Vi er alle mennesker i relationer af alle mulige slags og forskellige konstellationer og nogen, der virkelig trigger eller udfordrer en. Øhm, så det er den ene ting, og den anden ting var så, hvis man kan få ligesom det, du lige har fortalt her med, at hvis man kan koble det fra, jamen så fik jeg en, at så kommer der noget nysgerrighed ind i stedet for. Det gør der nemlig. Og hvis man så også tror på, at alle er sendt til hinanden, altså jeg er sendt til nogen, og nogen er sendt til mig for at lære mig noget, eller give mig noget, så er det vigtigt, at i mødet have et åbent sind. Altså, det er så vigtigt, at vi tør at gå ind i en relation, ind i et møde med et andet menneske, om det er et menneske, vi kender i forvejen, eller det er et, vi ikke kender, men at vi har lyst til og er villige til at gå ind i det med en nysgerrighed og en åbenhed overfor, kan jeg vide, hvad det her møde kommer til at bringe mig i dag, og os i dag, i stedet for at vil prøve at styre det. Og i stedet for at lade det være for værdiladet allerede på forhånd, fordi det er jo meget værdiladet at have forventninger med ind i en samtale. Det er jo meget værdiladet, fordi så har jeg jo på en eller anden måde noget, som jeg enten har brug for, eller som jeg kræver af den anden, fordi ellers er der ikke forventninger til stede. Så er det bare et helt åbent møde, men når der er forventninger med i det, så er der et eller andet, der skal opfyldes og opnås. Og så er det ikke, så oplever jeg i hvert fald ikke, at jeg går til det med den samme nysgerrighed, fordi så er mit mål jo at få de her forventninger her opfyldt. Og så ser jeg jo slet ikke alle de gaver og alt det, der kan være i den her samtale, som jeg overser det jo, fordi jeg kun jagter at få forventningen opfyldt. Så altså, jeg tror, vi var inde i det kort i en af vores første samtaler, det her med at gå ind i enhver samtale, og gå ind i enhver form for relation, som om, at man mødes for allerførste gang, og bare gerne vil lære det her menneske at kende. Altså lidt ligesom, der er grundlaget for vores sjælecafé her. Lad os gå til det fordomsfrit. Lad os starte de her samtaler uden at kende hinanden, og så se, hvor det fører hen. Fordi så har vi har ingen forventninger til det. Nej. Men hvad nu hvis, altså, fordi det er jo nemt, når man, nu tænker jeg sådan lidt, ja, det vil jeg godt kunne. Og så når jeg tænker sådan, okay, det er jo også sådan, hvad skal man sige, det kan jo være en mix af, at den anden også har forventninger. Altså, at det er jo ikke sådan, at den ene står helt ren, og den anden kommer med forventninger. Så det er sådan, at kunne håndtere, altså relationer er jo noget af det sværeste, og noget af det vigtigste og smukkeste, og vi er afhængige af det, og Jamen det er vi, men jeg kobler det måske, jeg får måske også lyst til at koble det sådan lidt med kærlighed. Altså, at jeg synes, det er mest kærligt at gå og være i en relation, hvis vi kan prøve at være det, uden for mange forventninger til hinanden. Ellers så skal vi i hvert fald snakke om de her forventninger, fordi at der er jo
Men alligevel, så føler jeg, at der, hvor der er forventninger, der er der også en form for en dom. Ja. Fordi at hvis jeg så ikke får opfyldt den forventning her, så dømmer jeg jo Mm. enten relationen eller situationen. Mm. Og, og når vi dømmer, og når vi har brug for at dømme, altså enten at jamen, det her det var en god samtale, fordi jeg fik opfyldt min forventning til den, eller det her var en dårlig samtale, så er vi jo så er vi jo ude i at dømme. Og når vi er ude i at dømme, så bliver det også lige pludselig lidt ukærligt. Mm. Og så begynder det er jo der fnideren opstår i relationer. Det er jo når der er forventninger, der er uudtalte, og så dommene, Mm. af, når vi dømmer hinanden. Så er det Mm. jo ikke ren mere, hvis jeg skal gå tilbage til et kursus i mirakler. Det er jo noget af det første, vi lærer at aflære. Det er faktisk det der med at dømme alting. Ja. Dømme det ude og inde, og godt eller skidt, eller, men at prøve at lade tingene være mere neutrale, apropos balancen. Mm. Sådan at vi kan gå ind i det helt sådan, jeg har faktisk ingen dom, og jeg har ingen forventninger. Jeg er neutral i den her tilgang til det, fordi det er der, jeg ægte kan lade venskabet og relationen blomstre fra, og samtalen blomstre fra. Fordi at jeg oprigtigt går ind i det her sådan helt neutralt, og så lader jeg det udvikle sig derfra. Mm. Og man skifter jo dermed også energi i sig selv, og den energi kan andre mærke. Ja. Så det bliver det, du skaber indeni, reflekteres på ydersiden. Ja, det gør det, fordi at alt er energi, så kan jeg i hvert fald godt mærke, hvis der sidder en over for mig, og jeg kan mærke, at han eller hun har en eller anden form for forventning til mig i den her situation her. Og hvis jeg ikke spørger direkte til, hvad er det, du forventer af mig, fordi det kan jo også virke enormt konfronterende, men så Jo. bruger vi jo enormt mange ressourcer på at sidde og afkode, hvad mon det er, hun vil have af mig. Og Mm. det er jo sådan, jeg har levet hele mit voksne liv. Det er jo at være over i andre for at prøve at opdage, hvad det er, de vil have af mig. Sådan at jeg Åh, kunne give dem Gud. det. Ja, sådan at jeg kunne give dem det. Så det er derfor, det er blevet så utrolig vigtigt for mig at prøve at blive neutral i det her. Mm. Og prøve at undgå de her forventninger i relationer. Ja. Men at lad os nu bare kunne være, og lad os nu lade være med at have de her forventninger til hinanden. Lad os prøve at mødes på det her neutrale grund. Og jeg er med på, at som du siger, at jamen, det kræver it takes two to tango. Mm. Det er jeg med på. Men man afkoder ret hurtigt, om den, der sidder overfor, har forventninger eller ej. Fordi hvis jeg så kommer som den neutrale, så dæmper det også paraderne hos den anden. Ja, du har så ret. Det gør det. Gør det altså. Mm. Ja. Så jeg tror faktisk, at vi kan være vores egen lille magikere Ja. i relationer, hvis vi selv prøver at arbejde med de her ting, Mm. og bringer det ind, uanset hvor den anden er henne, så kan vi hjælpe med til at udrette nogle af de ting, vi egentlig gerne vil opnå. Ja. Men jeg er også med på, at lige så enkelt, som vi kan få det her til at lyde, lige så besværligt er det. Ja. Men det er det jo, fordi at vi... Ja, ej, det synes jeg er så fint og sødt sagt, fordi så ikke folk tror sådan, nå ja, men nu går Det, jeg ud i verden, og så er alt nej, løst. det er meget, meget svært, men Vi har stor respekt for altså den ja, kompleksitet, der er. ja, men som igen, hvis jeg må citere et kursus i mirakler, så fordi det er så klogt et værk, så siger det også, jamen lad os starte med den lille villighed til, altså hvis vi føler, der bare er en lille grad af sandhed i det, vi snakker om nu. Uagtet at det er svært, men hvis man bare kan mærke en lille grad af sandhed i det her, så kan man jo starte med den lille villighed til at bare have lyst til det. Bare åbne op for lysten til at ville prøve at være i verden på den her måde, eller med sin relation på den her måde. Fordi allerede der skabes der jo en lille sprække. Mm.
Så Jeg tror ikke engang, jeg kan huske, hvordan jeg egentlig var, hvordan jeg tænkte, hvordan jeg fungerede, inden jeg også begyndte på, som du siger, at opdage og tro, og så måske bakke lidt og tvivle, og så snuser man lidt til det igen, og så stille og roligt frem og tilbage, men hver gang man oplevede den der, okay, det er faktisk mig og mit sind, der nærmest skaber, hvad der foregår rundt omkring mig. Og det er jo igen utroligt komplekst, for når jeg siger sådan, så får jeg også lyst til at forsvare alle dem, der har været offer for forfærdelige ting. Det er jo ikke, de har jo ej, ikke skabt det. ej, Men det er den der energi, hvordan man kan ændre, i hvert fald til, at du bliver din egen magiker, som du siger, eller at mirakler faktisk kan opstå. ja. At du kan Og tage dig. derfor det hedder et kursus i mirakler. Ja. Det er jo faktisk fordi, og der er ikke tale om, altså et mirakel er et mirakel. Der er ikke store mirakler og små mirakler. Alt er et mirakel, når vi opnår det her, altså at når vi selv er medskabere ligesom af det, ved at bruge den her indsigt, ved at bruge villigheden til, at det kan godt være, at jeg står i en svær situation, men jeg er faktisk villig til at prøve at komme ud af den. Altså, Det tænkte jeg nemlig også på, det der med, at troen, nogle gange skal man måske næsten tvinge sig selv lidt til at tro, fordi det er måske for usandsynligt til, at det faktisk kan være sådan. Men jeg synes, jeg tit også opfordrer folk til at, jamen, tro på det i det mindste, og så se, hvad der sker. Altså, og i hvert fald i starten, når vi gerne vil prøve at arbejde altså ændre på nogle ting. Det er jo ikke realistisk, at vi skal kunne ændre på noget overnight. Men hvis starten af det er, jamen jeg er villig til at ændre på det, så er du allerede i gang. Og det synes jeg er så konstruktivt, at vi kan starte med at nøjes med at være villige til det, fordi så er vi også i gang. Og når processen først går i gang, så hjælper den jo, altså får den jo hjælp hele tiden til at komme videre og videre. Men hvis det er for stort at sige, det er der, jeg vil hen, så kan man bare sige, jamen jeg er villig til at tage et første skridt. Så er du allerede i gang. Og der kan alle være med, uanset hvor man er. Og uanset hvilken situation man står i. Og hvor mørk den end må være, kan man altid sige, jamen jeg er villig til at tage det første skridt ud af den her. Så er du allerede i gang og på vej. Og det synes jeg... Og så kan det være, at man i sin bevidsthed går lidt til og fra. Det gør man. Det Der er er noget, men der er noget, man har sat i rulning på en måde. du har sået et frø. Og så spirer den lige så stille derfra. Ja. Og nogle gange så er der skygge, og nogle gange så skinner solen, og nogle gange regner det, men på et eller andet tidspunkt, så kommer den jo op og vokser. Nogle sommer lidt langsommere end andre. Vi ved jo godt, at når først vi har sat den der proces i gang, så sker det helt automatisk. Men vi ved også godt, der kommer skygge og modvind en gang imellem. Men det er jo sådan, det er. Men det er jo sådan, det er at være menneske. Men villigheden, den lille villighed der til, at jamen, jeg vil gerne forsøge, jeg vil faktisk gerne tage det første skridt. Jeg tænker også, det er meget, meget, meget større, end vi tror. Ja. Og jeg tænker, at det er jo, vi kommer lidt over på det her med manifestering og affirmationer og sådan noget, men at det er jo faktisk lettere at tillade noget at ske, end at have modstand på det. Men vi er rigtig mange, der går rundt og har rigtig meget modstand på alt muligt. Og så arbejder vi jo imod de mirakler, der sendes vores veje også. Det gør vi faktisk. Og jeg ved ikke, kan man sige, at en forventning, altså der er selvfølgelig forskel på forventningens glæde, og så, altså der er jo grader af forventninger, men på en måde, så er forventningerne jo alle sammen, kan også blive en modstand. Det kan godt blive en modstand mod flow, fordi at i forventningen er jo enormt ladet.
Så når vi lægger en forventning ned over ting, så vil vi jo styre det. Ja, ja. Og så man indskrænker i hvert fald mulighederne. Altså, i stedet for at man har åbent, så er det sådan, det er den her vej. Ja. Øhm, Ja, man gør en motorvej til en meget smal sti. ja, ja. Og det udspringer fra frygt. Det gør det jo. Frygten af at blive skuffet. Det er det. Det er lige præcis kernen. Det udspringer af frygt. Så hver gang vi får en lyst til at forvente noget af nogen, så kan det faktisk være en rigtig god idé at spørge os selv, jamen hvad er det egentlig? Hvorfor har jeg den her forventning? Hvad er det, jeg er bange for? Hvad er det, jeg frygter? Og det er jo som regel det at blive skuffet, men så er det jo der, man skal tage fat. Så er det jo faktisk hjemme på ens egen banehalvdel, Ja. at tage fat, og ikke over i den anden, hvor man har lagt forventningerne over til. Så er det jo faktisk at tage den hjem igen og sige, men hvorfor er jeg så bange for at blive skuffet? Så er det jo faktisk der, vi skal tage fat. Ej, hvor lærer jeg meget af at høre det her. Altså også på et personligt plan, selvom det er noget, jeg også arbejder med. Nogle gange, det var det der med, når nogle ting kommer ind med nogle andre ord, eller sådan som du formulerer det, sådan som jeg får det ind, når du formulerer det. Sådan, det er så spændende, at nå ja, så er der noget, der sådan går i hak i en selv. Og det er jo det, samtaler kan. Ja, Det er jo, at man skiftes jo til at give og tage, og ja, så får man lige pludselig nye billeder ind. ja, netop. Ja. Man får hele tiden nogle nye Ja. sider i bogen, og nye bøger i biblioteket hele tiden. Præcis. Mhm. Men det kan jo selvfølgelig godt være, at sådan havde jeg det i hvert fald selv, da jeg startede med at blive præsenteret for sådan nogle, lad os bare kalde det en form for sandheder. Jeg synes, det var enormt provokerende, når det altid vendte tilbage til mig selv. Og det her med, når du peger fingre, så vender det altid. Man gider ikke at høre det. Nej, man gider ikke at høre det. Nej. Og det kan jeg også godt forstå. Der er også stadig mange ting, jeg ikke gider at høre. Men det ændrer jo ikke. Det gør dem jo ikke usande af den grund. Nej, og grunden til, at vi jo siger det, fordi jeg kan huske, vi har sagt det nogle andre gange, det der med, at man forstår, at det kan lyde provokerende. Det er jo, fordi vi selv har været der, nogle gange er der stadigvæk. Vi er der jo. Vi går jo ud og ind af det. Ja. Men det er også derfor, at for mig der er det faktisk lidt vigtigt at have sådan nogle mantraer, som hvor jeg minder mig selv om det. Husk nu den lille villighed, og husk nu at gå til det uden forventninger. Og, altså, det skal jeg da minde mig selv om hele tiden, fordi at der er der dele af mig, der synes, det var meget lettere at lade være. Fordi så kunne jeg bare slappe af og bare falde tilbage i det her gamle ego-mønster, hvor at man giver alt andet uden for sig selv skylden, fordi det er der lidt mindre arbejde i, kan man sige. Men det er også bare virkningsløst, har jeg opdaget i en alder af 60. Og hele tiden outsource mine ting og sager til noget uden for mig selv. Det har aldrig virket. Så nu har jeg bare tænkt mig at begynde at lære af det og sige, hvis det aldrig har virket, så kommer det nok heller aldrig til det. Nej, så hvorfor ikke prøve noget nyt? Ja. Nej, hvorfor ikke prøve at gøre noget af det så? Og det kan jeg så til gengæld mærke virker. For jeg kan mærke, at når jeg selv tager ansvaret hjem til mig selv for, hvis jeg har en forventning til et andet menneske, og jeg tager ansvaret for det hjem, så ender det faktisk altid med, at jeg får det, jeg havde drømt om. Men det er ikke fordi, at jeg har tillagt den anden det. Det er fordi, jeg har taget ansvaret for det hjem til mig selv, og at jeg selv sender det her sted, som jeg gerne ville have haft fra den anden. Og så får jeg sjovt nok det tilbage, som jeg gerne vil have. Men det er først, når jeg tager den hjem, og den kommer fra mig af. Og så jeg kan så meget genkende det. Kan du ikke det? Jo. Og så har jeg så også nogle klienter, der siger, jamen hvorfor er det altid mig, der skal gøre det hårde arbejde? Hvorfor kunne det ikke engang imellem være ham eller hende? Hvorfor skal jeg også tage den her hjem? Ja. Det skal du, hvis du gerne vil have det til at lykkes. Men hvis du er ligeglad med, om det lykkes eller ej, så fortsætter du jo bare med at gøre det, du plejer. Men hvis du virkelig gerne vil have det til at lykkes,
så er du nødt til at tage den hjem til dig Mm. selv. Men det føler jeg oplever jo også, det er så meget, desto større øhm, øhm, forløsning i det, og jeg bliver jo stolt, og jeg bliver glad, og altså det er jo rart at tage ansvaret hjem til mig selv, og så se det ske, frem for at... Ja, når man opdager det resultat, som, altså, for jeg ser det heller ikke som en kamp rigtig, når man arbejder med det indenfra, så føles det, der dukker op, det kan dukke op i en lidt anden form, end hvad man havde forventet, eller komme ind ad bagdøren, eller et eller andet, men når det kommer, så ved man, når der var den, og så føles det bare som en gave, så føles det ikke som, at jeg har lavet arbejdet. Jeg Nej, føler kun, at jeg bliver blæst med gaver. præcis. Så man skal måske også tage lidt det ord ud af ligningen, at det er et arbejde, men mere en spændende proces, eller en nysgerrigheds... ja. Altså man kan jo sige, at hver gang vi begynder på noget nyt, som er uvant for os, så skal vi jo selvfølgelig måske lige anstrenge os en anelse mere, for ellers så falder vi bare naturligt til. Jo, jo, jo. Ja, og lige i den fase der kan det godt opleves som om, jeg skal også huske på det her hele Det er tiden. rigtigt, ja. Men meget hurtigt vil man, altså har jeg i hvert fald selv oplevet, at det vender, og det ikke længere er en opgave, jeg skal huske på, men at jeg kan se værdien af det, og så bliver det jo lige pludselig noget, jeg slet ikke kan lade være med, når jeg først har set værdien af det og prøvet det selv. Netop. Ja, ja. Men ja, Men som alle andre emner, vi tager op, så kunne vi snakke meget, meget lang tid om dem, fordi at det er jo noget, der fylder for alle. ja, Og vi får det til at det, lyde meget simpelt lige nu, ja. og det er det ikke. Nej, jeg grinede lidt før, jeg tænkte sådan lidt, nu fandt vi ud af, at du var vægt, og jeg er krebs, Ja. og det er nok typisk også, vi vil på ingen måde provokere nogen. Vil vi ikke Nej, så godt det er sidde derfor, vi nogle også sådan andre? hele tiden tager den hjem og forklarer, vi forstår, hvordan det føles. Ja. Ja, men det er jo også fordi, at ellers så begynder vi jo at dømme i det. Ja. Det har jeg i hvert fald absolut ikke nogen hensigt i, fordi at jeg er så meget klar over, at der er nogen, der vil have svært ved det her. Og det anerkender jeg, der har jeg også selv været. Og det er jeg også hver anden dag stadigvæk. Ja, netop. Vi startede også med at sige, at vi har kæmpet lidt med energien, og det har været lidt hårdt Ja, på det seneste. Så det er, ja, ja. vi Og, sidder og, i samme båd. men så er der jo også lige en ting, vi måske kunne knytte til det der med forventninger, fordi nu lyder det lidt som om, at Hamala er hun, der har stillet det her spørgsmål, ser det i en relationssammenhæng med andre mennesker, men der er jo også relationen til os selv. Mm. Og relationen til os selv, der kan vi jo også have forventninger. Mm. Og det er måske et emne, vi skulle prøve at tage op på et Mm. tidspunkt, det her med relationen til os selv. Fordi Mm. jo bedre en relation vi har til os selv, Mm. jo bedre bliver vores relation også til andre. Ja. Og jo mindre forventninger oplever jeg selv, at jeg har til andre. Når jeg selv har det godt, så kan jeg bedre slappe af i mine relationer, fordi så skal jeg have lidt mindre af dem. Ja, og jeg tænker, der er også en forventning til en selv i en relation, hvordan, ja, så vi har meget, tiden løber stærkt, når man har det sjovt. Jeg tror, vi må tage den i næste Ja, afsnit. ja, ikke også? Også fordi, at vi valgte jo egentlig at lave den her snak i dag, tage den her snak i dag, selvom vi har en bagkant. Mm. Men også for, at alle vores samtaler behøver jo ikke at blive lige lange herinde. Der må også gerne være nogen, der er kortere. Mm. Og i dag har vi jo faktisk ikke ret meget mere tid. Nej. Men det er også okay, at vi lige fik Ja, rundet den her af nu med det her. Og så kan vi jo altid, vi kommer til at tage de her emner op igen. det gør vi. Både relationer og forventninger, fordi Ja, det fylder hos os alle sammen. ja. Ja. Og tusind tak for input til dig, der skrev, fordi Mange tak. ja, Det er virkelig, virkelig så aktuelt Mm. for os alle sammen. ja,
Og så er det jo, vi fredagsskåler i, Det gør vi i i kaffe. kaffe. End så længe, altså det kan være, det bliver stærkere sager på et tidspunkt. Nej. Ja, altså hvis det bliver fredag sidst på eftermiddagen, Ja, så vi er det noget optager, andet. så kan det Ja. være, det er noget andet. Så må vi invitere til en live, hvor andre kan komme Ja, også. så må vi invitere til Ja, fredagsbar. ja. Ja. Nå, så er det bare i stedet for sjælebarn. Ja, Mm. jamen tak for i dag, Tak. kære Susan. Tusind Og tak, og i lige måde, og tak til alle, ja, som har lyst til at lytte med. Altså, det er jo så vidunderligt. Vi kan se, der er rimelig mange visninger derude, så det må jo betyde, at der er nogen, der har lyst til at lytte med. Og ja, og det glæder os, og det varmer helt enormt meget. ja, det gør det faktisk, fordi Ja. at det, vi snakker om, det er jo fordi, vi tror, at der også er andre, der måske kan blive inspireret af det, eller Mm. bruge det i deres liv. Mm. Ja. Ja, men nu må du have en rigtig dejlig weekend, når du Og kommer så langt. tusind tak, og i lige måde, kære Lina. Tusind tak. Vi tales Hej. ved. Hej hej.